Kaffen. Kaffen? Det har jeg. Så kommer jeg med kaffe. Hvad vil du have at drikke, Michael? Oh. Nej, Martin. Hvad vil du have at drikke? Skidt med det. Det er bare vand. Det tør lige om lidt, Sofus. Var det meget? I alle vinkler. Bare tæt er også masser af kold i alle vinkler. Er du bange? Jeg er bange. Finder du noget? Er det ikke dejligt? Jeg skal bare lave sådan en her bog. Hvis jeg graver en masse små sten op. Martin, han laver ikke noget. Han lægger dem bare, og så tager han alt ilden for os andre. Nå, pas på, skat, din er ved at falde af. Det er en lille stress. Mi? Ja, det er op og sætte en tunge. Du skal bare tage. Hvor er Peter K. henne? Peter K. Det er også en.
gøre det her, hvis du din trøje ned i bukserne, fordi der er sådan nogle små dyr, der kan flå dig. Ja, flå dig. Godt lige bare maver. Det er sådan små dyr, der... Så er sådan lidt det sådan anden vej. Mor, hold du øje med sofus. Ja. Hvor skal I hen, William? Hvor skal I hen, William? Godmorgen. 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 Ja, jeg skulle også være kold. Den her madrasse, eller den her dyne, er alt for kold. Jeg er helt fugtig. Kold? Pude. Han lå uden dyne. Så ligger den anden lige der, ikke? Nej, jeg ved sgu heller ikke. Den ligger over træneren, du har ret. Det gør den. Tak.